Ja, måske kommer fordi til at tilskynde. Og du er blandt andet involveret i ting som Ildgop 2.0 og Open Data Innovation Strategy omkring det her offentlige data og på den her spil. Og derudover så også det her lille, lille sommerprojekt, jeg har gang i her i år, Kod i Ferie, hvor vi har fået fat i en masse unge hacker og studerende, som ligesom blev inviteret til at lave nogle open source ting og bruge åbne data. Så værsgo, Jan. Tak for det. Ja, jeg hedder som sagt Janus, og havde lige en runde med Michelle om det med at holde oplægget på dansk. Det er nok mig, der har misforstået et eller andet, så jeg har taget film og ting og sager med, som er på dansk. Så jeg gav lige Michelle i pausen 5 minutters udgaven af mit 50 minutters oplæg, så han er fuldstændig med på, hvad jeg kommer til at fortælle om, og nu får I bare den lange udgave. Det jeg vil komme ind på her, spænder for lidt bredt, for jeg vil bede om både at snakke omkring, hvad er open source, og hvordan ser den offentlige sektor på det, og så de her konkrete eksempler på det, vi går rundt og laver. Og samtidig må du også gerne lige prøve at perspektivere det hele sådan lidt i forhold til den verden, I repræsenterer med, at hvordan kan alle de her ting, der sker ude på det store internet, blive brugt sådan konkret i vores hverdag. Det er også noget, jeg går rundt og spekulerer over og handler på i det job, jeg har. Så selvfølgelig er det obligatorisk noget om, at jeg er, hvor jeg kommer fra. Så noget om den store verden. Det der med open source og brød og kager, som ikke fylder så meget, men vi skal have med. Og så som sagt de her to ting, Kod i Ferien, som det ene initiativ, og Datacamp, som det andet initiativ, hvor vi faktisk var ude på ITU og lavede noget. Til begge af de to har jeg noget film med til jer. Den ene blev færdig i går eftermiddag, så hurra for det. Jeg kommer fra noget, der hedder Center for Digitalisering, det hedder Enhed IT og Telestyrelsen, som igen er en del af Videnskabsministeriet. Og det er en lang historie om, hvad vi laver, men man kan godt sige, at det vi gør, det er, at vi laver open. Vi laver open source og open data og open API'er og alt det her, der handler om open. Vi spænder sig fra den klassiske embedsmand, som laver ministersager og taler, og til folk, der nærmest altså derfor tilbringer deres arbejdsdag i Outlook og i Word, og så til nogen, som sidder og tilbringer deres verden i nærmest et programmeringsmiljø. Så vi spænder sig fra det meget tekniske til det politiske strategiske, og det tror jeg også, at det, jeg vil fortælle om her, afspejler. Så sad jeg lige og tænkte på at kigge på deltagerlisten og tænkte, jeg havde egentlig været ude og holde et lidt lignende oplæg for nogle biblioteksfolk i Aarhus for et års tid siden. Der var det bibliotekschefer, som havde sådan et strategiseminar. Hvor skulle man hen med bogen, og hvad sker der med e-bogen, og hvor skal vi hen som bibliotek, og kan vi stadigvæk leve af at udlåne materialer og sådan noget. Så jeg håber, noget af det her kan bruges også til det publikum, jeg står overfor nu. Og ellers vil jeg sige, at der, hvor I kommer fra, handler meget om at gøre gode, altså få testet, om en idé er en god idé. Hvis en idé er en god idé, så skal den gøres virkelig. Og der tror vi meget på, at man kan lave IT-udvikling i den offentlige sektor, som ikke behøver at tage 2 år eller koste 8 millioner kroner. At man godt kan lave små, konkrete ting, så man så får testet i det små, om det holder. Og hvis det holder og spiller, så kan man gøre det større og større. Det lyder så meget banalt, det er det måske også, og lidt selvfedt, men ikke desto mindre er det sådan et vigtigt budskab, som jeg synes, man tit glemmer, når man skal lave ting. At man nemt kommer til at sætte sig op til at skulle tænke sig til den perfekte løsning på en eller anden måde. Den tekniske perfekte løsning, eller den perfekte tekniske, den dejlige arbejdsmetode, før man rigtig tør at prøve den af. Så jeg har skrevet teste, forsøg, prøve og kigge på verden omkring os. Jeg vil starte op i en helikopter for lige at tage sådan et billede på, hvordan jeg, og IT- og Telestyrelsen, i hvert fald jeg, ser den verden, vi er omgivet af. Og så lige hoppe over faktisk i mit gamle Aarhus-oplæg fra de her bibliotekschefer. Men jeg synes, det er værd at lige få med. Noget, der har vi jo hørt fra Michelle og fra Christian lige før. Men jeg tager den lige med noget levende grafik også. Man kan sige, at der bliver snakket meget om det her med at gå fra et industrisamfund til et informationssamfund. Det er jo snart med 20 år, skrevet bøger og artikler og tv omkring. Så hvad betyder det egentlig? Det, jeg synes, at grunden til, det er værd at lægge mærke til den her udvikling stadigvæk, den er, at det betyder for sådan som mig og sådan som os, og faktisk for alle, der er på nettet, det er, at alt, der handler om computer, som i gamle dage var sådan noget, som stater ejede en af, og nogen kunne indkøbe for mange penge, det koster næsten ingenting. Altså, priserne bevæger sig meget, meget hurtigt mod nul for hardware, for software, for at gøre et eller andet. Hvormod, og samtidig så sker der det, at teknologien, den bevæger sig mod det uendelige. Altså, prisen for at lave en beregning, altså regnekraft, bliver ustyrlig meget hurtigere hele tiden. Båndbredde, lagerplads, det eksploderer op i luften i udbredelse, og prisen går mod nul. Og samtidig har vi fået nogle af de her ting, som
vi går rundt og kalder åbne fleksible teknologier, så åbne data, open source, byggeklodser, som gør, at når man får en god idé, så kan man bare lave det. Ting, som for nogle år siden ville tage en kattens masse tid at få programmeret og få bygget, der kan man i dag komme rigtig langt ved at tage nogle stumper af noget, der findes ud på nettet i forvejen og gøre det til virkelighed. Og et eksempel kunne være noget som Google, som jo har en god idé og en god søgealgoritme, sådan var Google i starten bygget meget mere. Men de skulle ikke til at bygge en hel masse til op fra starten af. Det skulle de selvfølgelig, men de kunne drage nytte af, at der fandtes en webserver, der hed Apache, og der fandtes nogle forskellige dimser, man kunne samle sammen, og oven på det kunne man bygge det, som gjorde Google særligt. Og det samme er der jo, hvis jeg skulle starte en virksomhed, som skulle lave et eller andet i dag, så har jeg en masse grundkomponenter til at lave min hjemmeside, og så oven på det kan jeg bygge det, så det er min gode idé og min forretningstalent. Og det er det her eksempel på, altså Michelle var også inde på det, der findes Linux, operativsystemer, der findes webserver og alt muligt andet, som man bare kan tage ned fra hylden og bygge videre på. Et andet sted, man ser det, sådan, ikke at det er hardcore teknisk, men det er det, man kan se, hvordan brugerne bygger indhold og tager ansvar og sker en masse ting. Christian var inde på det med at tage billeder lige på Flickr, og det var bare brug løs. Men man ser også nogle andre ting, altså brugergenereret indhold, det er ligesom Wikipedia, films.dk, hvor brugerne skriver, anmelder og omtaler film. De sammenbragte familiers forum, hvor at folk sidder og snakker om, hvor forfærdeligt det er at have sammenbragte børn og være skilt og sådan noget. For man kan sige, ja, altså det de kan er jo ikke sådan at erstatte den offentlige sektors opgave, men de kan noget andet, og de kan noget andet i kraft af teknologien, fordi den er blevet nemt. Der er en eller anden, en siger hold, der har fundet på, at det vil hun gerne lave, og så finder hun bare lige et webforum og får det spredt ud, og så har man et forum der. Og noget lignende har man set inden for sundhed, hvor folk med en særlig sygdom, som måske er sjældent, de kan finde hinanden og støtte hinanden ved at bruge sociale medier eller deres eget forum. Og igen, det erstatter jo ikke kirurgen med sin kniv, men det gør, at der er et supplement i form af støtte og ting og sager, som supplerer den offentlige sektors tilbud. Det synes jeg er spændende. Alle kender Wikipedia, tror vi har snakket om 5 gange i dag. Brugergenereret indhold, hvor alle kan læse og bruge og skrive og bidrage. Men hvor mange kender OpenStreetMap? OpenStreetMap er sådan Wikipedia bare for kort, hvor nogen har sat sig for den opgave, at de vil lave et gadekort over hele verden. Og det er de sådan lykkes ret langt med. Det fungerer på den måde, at man går rundt med sin GPS-indrig, og den sætter sådan et brødkrummespor, hvor jeg går, altså jeg går en meter, så siger den, du er på den her position, så går jeg en meter mere, så er jeg på en anden position. Og når jeg så er gået tilpas meget rundt i byen, så efterlader jeg så at sige sådan et brødkrummespor, som jeg trækker ind på en hjemmeside, og så har jeg egentlig defineret noget, der kunne måske tænkes at være en sti eller en vej. Og når så Christian tager sin GPS og går den samme rute, så ligger der 2 linjer oven på hinanden inde i systemet her, på et tidspunkt 10 linjer. Så er der en, der siger, at der er sgu nok en vej eller en sti her. Så tager en linje op og skriver, at det her det er en eller anden form for rute, som mennesker går på. Og så kommer der anden en forbi og siger, at det er god nok, det er åbulot. Og skriver, at det er en åbulot. Så kommer der en tredje forbi og siger, ja, hvor hastighedsgrænsen er så og så meget. Og der er jo et cykelsti og ting og sager på den. Godt være, det var ikke. For hvis de herude var jo nogen, så tagede op og skrev, ja, den kan man køre igennem, man kan gå på den, og man kan cykle på den. Den er ensrettet, og der er biler forbudt på den anden side. På den måde kan man ved sådan et samarbejde få skabt nogle fantastisk datarige kort, som ikke kun er streger med navne på, men som også fortæller, hvad for noget er det asfalt eller det grus, hvis man skriver en café ind i OpenStreetMap. Så er det ikke bare en café, nej, så er der et tag for, kan man få gratis adgang til internettet her? Har de sushi? Er der en vegetarmenu? Alle sammen har et lille kodesprog, som folk putter ind. Og det giver nogle fantastiske muligheder, fordi kortene bliver selvfølgelig til og kommer til at ligne noget, der sådan minder lidt om et Google Map, som alle nok har set på. Og det er sådan ret detaljeret. Det her ved Kastellet, og jeg var ude på Frederiksberg den anden dag, og sådan ser det ud på Frederiksberg. Og det er ligesom, hvad det er. Så udover at sådan, men det er sådan hjemmesiden for OpenStreetMap. Det fede ved OpenStreetMap er, at det samtidig også er en hel masse data, som er et sted, hvor de er frit tilgængelige under en licens, der minder om Creative Commons. Og det betyder, at jeg kan bruge det til hvad jeg vil. Så hvis jeg gerne vil bruge et kort, for nu skal jeg en tur til Estland, så kan jeg putte kortet ind på min håndholdte GPS, og så har jeg en perfekt oversigt over veje og caféer med sushi. Nogle andre skulle lave et kort, det er et eksempel der, det er lidt sådan en tegneseriekort til unge rygsæksrejsende i København. Og der tænkte man også, ja, altså vi kan bare printe den her ud, og så har de et kort. Nej, den var ikke god nok, fordi det er alt for detaljeret. Man havde brug for at lave et kort, for de ting, som betyder noget for mennesker, som rejser rundt i alderen 16-24 i København, og så tænkte man, ja,
det der med, at den der datarigdom, hvor man kan se, den er vigtig for dem. Det er at kunne se butikker, hvor man kan gå ud og få en øl, hvor kan man få et hotdog, og hvor kan jeg sove billigt, og hvor der er en metro. Det er det, vi skal have fremhævet. Og så kan man jo sortere data og sige, jeg vil gerne generere et kort med de der 5-6 oplysninger, og fodterapeuten, og legestuen, og hvad det måtte være for nogle andre forretninger. Det er uinteressant, hvis man er på gennemrejse i København. Og så kunne man tage et kort i eget layout med de ting, og fremhæve de ting, man synes var spændende. Og det er sådan et eksempel på den mangfoldighed, der opstår, når at data slippes fri, og man kan gøre med dem, hvad pokker man har lyst til, og kun fantasien sætter grænser. Open data og open source er sådan et felt for kusiner. Der er nogle af de samme principper, som gør sig gældende, men de har sådan ret forskellige verdener, de bor i, hvad angår det juridiske og sådan noget. Men hvis man tænker på det som arbejdsform, som grundidé, så synes jeg godt, man kan sammenligne det, som eksemplerne er trukket op her. Så er sådan en lille film, jeg elsker at vise. Den er sådan blevet ret gammel. Jeg plejer at sige, at man går rundt og tænker, ja, hvem er de der idioter, som gider at gå rundt og putte data ind, og der står og snakker om at tagge en restaurant og skrive, at der er asfalt på den vej, og der kan man cykle ekstra. Det er der rigtig, rigtig, rigtig mange, der gør. Og den her lille film er sådan en illustration af, at det mand står og siger heroppe er rigtigt. Fordi nogen tog en kopi af alle de data, som var blevet puttet ind i OpenStreetMap. Altså data betyder for eksempel, at jeg skriver en vej, eller giver en vej et navn, eller skriver, hvor man kan få gratis wifi på en café. Og så lavede de en animation med en jordklode, hvor at hver gang at lille prik lyser op, så er der en eller anden idiot derude, der har siddet og brugt sin aften på og putte noget ind i det. Og det er ret fantastisk, og det skal I se. Eksemplet med Flickr, at det må man kunne bruge, hvis man er den offentlige sektor eller privat virksomhed. Man kunne bruge, at der er den her mangfoldighed af data og en masse arbejdskraft. I hvert fald, jeg havde ikke råd til som firma og altid de her mange tusind mennesker til at lave det, vi lige så blive udført. Hver gang noget blinker, er der en eller anden, der har lavet noget. Det har jeg ikke råd til at betale nogen for, men jeg må på en eller anden måde kunne bruge det til noget. Kolding Kommune har bare for eksempel et helt lavpraktisk eksempel. Så fandt de ud af, at det var en god idé. De skulle lave sådan en pjæse, for deres naturvejledere skulle lave en pjæse, og den handlede om, at at sådan en som mig i min fritid, så kan jeg komme ud og kigge på deres skove, og der må de lige angive, hvor der er en bålplads, og hvor kan man vandre, og hvor kan man måske få en kop kaffe, hvor er der nogle seværdigheder ude i naturen. Og man kiggede lidt på de data, man havde i kommunens egne systemer, og de var gode til det, som de var skabt til. For eksempel, at hvis man var renovationsarbejder, så består verden af skraldespand, som skal tømmes, så det kunne deres data godt, men deres data var ikke ret velegnet til, at privatpersoner kunne gå ud og opleve noget i skoven. De kiggede sig så omkring, og deres bud blev så at kigge på OpenStreetMap, som tilfældigvis både havde nogle kort, som var rigtig gode til formålet, og som samtidig havde nogle værktøjer, der gjorde, at naturvejlederne selv, som ikke er IT-eksperter, de kunne lige ret til. Hvis de nu byggede et ekstra bålplads et sted eller et eller andet, så kunne de lige putte data ind i OpenStreetMap, og 1, 2, 3, så var de ude på internettet, og 1, 2, 3, så kunne de bygge en ny kopi af deres kort. Det er sådan en lille praktisk, konkret eksempel på, hvad sådan noget med åbne data kan. Og igen tilbage til den der tanke, som bliver sådan lidt overskriften for det, jeg vender tilbage til min oprindelige præsentation om lige nu. At man må kunne på en eller anden måde kunne drage nytte af det her. Altså jeg kommer fra den offentlige sektor, fra et videnskabsministerium. Sådan nogen som mig i offentlige myndigheder, man på en eller anden måde kunne få noget ud af sådan noget, at det er nogen som dem, de der communities. Dem der sidder og skriver billeder på Flickr og putter vejnavn op på en bilmap.
eller bygger open source software. Fordi de gerne vil skrive deres band, men det kan godt være, at det er meget en fordel, og jeg skal udvikle noget IT eller gøre et eller andet. Så jeg tror, at tanken til gældende med virksomheder kan også godt få noget glæde ud af det her. Der er også virksomheder, som har en kommerciel overbygning på noget, som egentlig bygger på gratis og åbne data. Ligesom der er virksomheder, som kan leve i open source branchen og bygge over på noget, som egentlig ligger derude og er gratis. Derfor har man taget en trick til den her, fordi det måske kunne bruges til noget. Selvfølgelig kan det det, men kan den, gør vi det. Og så kommer vi tilbage til det, som mit oplæg handlede om omkring open source. For det er et eksempel på det, afskrevet er for meget ved tryk der. Jeg spurgte min kollega Morten, hvordan jeg skal beskrive open source, og hvad er open source? Hvordan plejer han at fortælle det? Og han sagde, han plejer at forklare, at jamen, open source, det er sådan set bare mel og noget salt, og noget gær og noget vand. Og det viste alle folk jo. Opskriften på brød er jo ikke særlig hemmelig. Og han plejede så større sådan spørge retorisk ud i forsamlinger, om ikke folk godt kendte det her til, at det her, der er opskriften på brød, og så råbte folk, ja, det vidste de godt. Og så spurgte han, er der stadigvæk nogen, der har en bager nede om hjørnet, og råbte folk, ja, det er der for pokker. Og det er jo fordi, at man kan sige, at opskriften kan være til stede, samtidig med, at der kan være business. Noget kan godt være gratis eller åbent eller tilgængeligt, samtidig med, at der er forretning ovenpå det. Og så gav han mig i øvrigt en pose med, bare for trumfargumentere eksempel. Så jeg har simpelthen købt i Sverige nogle kager, havre og himmelrigskiks. Og på siden er der så ikke bare skrevet ingredienslisten, der er også opskriften, hvis man nu skal have lyst til at bage sin egen. Så den her var sådan et eksempel på en open source kage, fordi man har opskriften, og man har business, for den er jo ikke gratis den her. Og det jeg så vil, og i hele verden spiller en ekstra stor rolle, det er jo, at ovenpå det her har vi noget innovation, fordi det kan godt være, at man ved, at der er de her fire ingredienser til at bage et brød, men der er så mange brød, man kan bage i den her verden. Der er sikkert små twist. Det her grydebrød, man laver på den særlige måde, eller den særlige langtidshævning, eller et eller andet. Så der er plads til en hel masse innovation ovenpå open source. Og det er en af de ting, som er værd at lægge mærke til, og som vi også interesserer os for. Arbejdet med open source, jeg skal lige have en mellemtid her, i forhold til offentlige myndigheder, sådan hængt op i regeringens softwarestrategi, som er tilbage fra 2003, som taler sådan helt overordnet om, at det er vigtigt, at man som offentlig myndighed kan vælge mellem nogle leverandører. At man ikke er sådan låst fast til én bestemt leverandør. Det er usnedigt. Det er stedet at kunne vælge mellem nogen. Det kan have noget at gøre med prisdannelse. Det er punkt nummer to. Typisk, hvis der er konkurrence, så er der lavere priser. Helt almindeligt rationale. Men også noget med, at det kan være, at man kan få noget mere kvalitet for pengene. Så er det noget, der så handler om, at når man er offentlig myndighed og driver nogle store systemer, så er det nogle gange nogle systemer, som skal leve i en frygtelig masse år. Altså et CPR-register eller andet. Nogle kæmpe store systemer, som måske skal snore i den offentlige sektor og binde sammen i 20 år, 30 år, hvad ved jeg, mange år. Så er det snedigt, at man ligesom har opskriften på sine egne programmer, og man kan styre og have kontrol og hånd i hanke af med, hvordan det fungerer. Og så er der det her med, at open source, ligesom kagerne og brødet, giver mulighed for at dele og være flere om og udvikle. Og i virkeligheden her er det bare sådan nogle standardpunkter, der handler om den her fleksibilitet, som jeg egentlig tror, jeg fik demonstreret meget godt med brødeksemplet før. Flere om fadet, og flere, der kan byde ind, og mere innovation. Der er sådan et, hos os, et videnscenter for open source og åbne standarder, som blev oprettet i 2003, for, eller 6, for at være meget kort, og som har ophæng i den her softwarestrategi. Og det, som den arbejder med, det er det her med, at hvordan kan vi bruge open source, der hvor det giver mening, fordi open source er ikke altid snedigt. Open source er snedigt, og det er snedigt, fordi så kan det gøre de her fantastiske ting, som står på sliden, altså om at få noget mere konkurrence, få fjernet barrieren for, at virksomheder kan komme ind og være med i at udvikle software til den offentlige sektor, som er væk har, som har en del værdi. Og det er det, som den tager sig af. Der var sådan en strategi, den her pamflet, der blev udgivet for et par år siden, som havde den her frase om, at open source er det rigtige, hvor det giver værdi. Altså det må altid være bero på en konkret vurdering, hvornår det er open source, der er smart, og hvornår et eller andet eksisterende med en anden licensform er smart. Det er lang og lidt teoretisk diskussion. Og her lige før jeg gik på, så snakkede min arrangør om, at hvad siger politikerne egentlig om det? Det gik op for mig, Nicolai Sonne fra Soren Link på DR. Han havde været ude at stille politikerne på valg spørgsmålet om, hvad de egentlig mente om open source. Jeg tænkte, det kan de simpelthen fortælle bedre selv, end jeg kan trætte jer med at fortælle om det. Så her er sådan en lille snippet med Nicolai Sonne på staffen lige sammen med IT-ordførerne om, hvad de synes om open source. Konkret om open source software i det offentlige. Jamen, jeg synes, det er rigtig godt med open source i det offentlige. Det er noget, som Dansk Folkeparti har arbejdet meget på, har sig gennem til. De har været meget modvillige, men vi har så heldigvis arbejdet sammen med
med opposition på den her sag og fået det meget godt igennem. Så det er noget, der er helt fint i tiden nu. Ja. Ja, til en vis grad. Hvis der med spørgsmålet menes for eksempel i forhold til undervisning, der vil jeg sige ja, der vil det være en overvejelse værd på den retning. Helt ærligt, så har jeg ikke taget stilling til det endnu, men jeg synes, vi har gang i en rigtig spændende proces lige til branchen. Jeg er meget lydhør for begge argumenterne på begge sider, og så skal vi have taget en beslutning hurtigst muligt i den nye samling. Men IT-branchen er vel ikke voldsomt som branche interesseret i open source, der jo som regel er ikke så godt for deres indtægter? Mm. Jamen det er nemlig en blanding, og der er gode argumenter fra begge sider, og derfor er det også en længere proces. Det er ikke bare ligesom en ja-nej-spørgsmål. Det er noget, vi skal arbejde videre med efter valget. Hvad er branchens bedste argument for, at man fortsat skal betale for deres software? Det er selvfølgelig, at de har brug for at tjene nogle penge. Og Danmark har også brug for, at der er IT-virksomhed i Danmark, der tjener gode penge og skaber arbejdspladser. Men det kan jo ikke være rigtigt, at vi som borgere, der betaler skat til det offentlige, skal leve med mindre gode løsninger, bare fordi nogle andre skal tjene penge. Nej, det lyder ikke særlig fornuftigt. Ja, det skal der i højde langt. Det giver bedre mulighed for at få mindre leverandører ind og modvirke monopolet. Jeg mener, det offentlige skal bruge meget open source software, men jeg mener ikke, det skal dekretiseres. Hvorfor ikke? Fordi det er udmærket, at det er i konkurrence med det proprietære software nogle gange, også fordi det ikke altid løser de behov, det offentlige har for software. Altså, der er ingen tvivl om, at open source har ret stort potentiale i form af, at det giver den mulighed for, at de forskellige systemer kan kommunikere med hinanden. Og det ønsker vi jo, og det har vi også sådan samlet opposition fremlagt i vores hele debatten omkring open source. Open source er kommet for at blive, og der er masser af potentialer og muligheder i det, jeg synes klart, det skal udnyttes. Jeg synes, at både åbne standarder, men ikke også open source, som er vigtigt, at vi har det så meget som muligt. Og derfor har jeg været en af dem, som har mest på, for at vi får et såkaldt open source center, som promoverer brugen af open source software. Så ja, det er jo meget kvalificeret for åbne standarder. Om man så ønsker at bruge open source eller ej, det må så være en diskussion bagefter, men det skal være åbne standarder. Ja, det betrykte jeg meget godt, det jeg sagde før, de der forskellige argumenter og muligheder, der ligesom ligger i hvad open source er og kan, at det ikke handler om, at det koster 0 kroner, fordi selvfølgelig koster det penge at få en IT-leverandør til at lave et system til mig i den offentlige sektor, men det kan bygge på noget, som giver noget fleksibilitet og noget konkurrence og noget innovation, og det kan også godt spille en rolle for brugerne. Det var sådan set bare den del, der vil slutte der med den del, der handler om sådan, hvad tænker den offentlige sektor om open source, og hvad mener politikerne, og det tror jeg skal være så punktet på med det her. Så i virkeligheden går hen til det, som der står i programmet, jeg skal snakke om, som er det her initiativ, kod i ferien. Det må I meget gerne have min indledningssnak i baghovedet, det her med trekanten med communities, stats og virksomheder, og det her med den roterende jordklode, og hvad the power of the crowd kan gøre. Fordi ideen til kod i ferien er typisk stjålet fra Google, Summer of Code. Google har i nogle år haft det her arrangement, hvor man siger, at i stedet for, at studerende står og vinder burger et eller andet sted i deres sommerferie, så kan de få et tilsvarende beløb for at lave noget software for Google eller for nogle Google-samarbejdspartnere. Og den idé overførte vi så i noget mindre skala, ganske vist, til Danmark med det, der hedder KDK'en. Det var første gang, vi gjorde det. Det blev planlagt rimelig hurtigt, og det var også sådan en move fast at se, hvad der sker. Hvor vi sagde, at hvis vi nu giver 15 studerende mulighed for at gøre det her, de får 20.000 kroner. Det kunne godt være beløbet, at det skulle have været 15 eller 23, men det var altså ligesom rammen var. Og så stiller nogle rimelig hårde krav til dem, som hedder, at I skal komme som studerende og forklare os, at I faktisk kan programmere. I skal have en projektidé, og I skal også have et projekt forstået som noget software, som allerede bliver brugt i den offentlige sektor, eller I på anden vis har en eller anden offentlig kunde, så I skal kunne komme med kvalifikationerne og en projektidé og en kunde, som siger, at det her vil jeg faktisk gerne have lavet i min sommerferie. Og I skal overbevise om, at I kan lave det på den her måned eller to, som de 20.000 svarer til. Det gjorde vi. Trykte en plakat. Hang op midt i læseferien på eksamensferien ude på landets universiteter. Og det kom selvfølgelig ud på alle forskellige sociale medier, at man kunne trække. Og så havde folk det, jeg husker, som et sted mellem 2 og 3 uger til at se plakaten og lægge deres eksamen til side og ansøge. Og det var der knæme 13, der præsterede at komme igennem med. Og alle sammen, de havde meget forskellige projekter, de havde meget forskellige baggrund, men de var alle sammen absolut kvalificerede.
Så vi samlede dem alle OK, og så samlede vi dem ned på Café Banger Jensen på Vesterbro, for ligesom at skyde arrangementet, og slet ikke komme studerende, så sammen med deres go-to-guide kunden, og så nogen fra os, som ligesom kendte de der open source projekter. Og så stod der så videnskabsministeren og skyde arrangementet af sted, og folk fik mødt hinanden, og det var sådan en lille reception, hvor man også lige sådan fik testet, om vi var på god kurs, og der var sådan en ret god fornemmelse af det. På det tidspunkt havde vi ikke mødt dem endnu, og det var en ny arbejdsform osv. Men der var en god fornemmelse af det. Nogle af dem kom, nogle sad i midten af landet lidt for sig selv. Nogle kom ind til os, tilbød, at de kunne altid bare komme ind og få en plads, og sad ind hos os og arbejdede på kode, lad på kode. Og resultatet faldt der så et par måneder senere. De havde et par måneder til det, der var også lagt op til, at nogen skulle på et festival, og nogen skulle på ferie og sådan noget. Men sammenlagt var der et par måneder til at lave det her, som vi regnede med at tage en måneds tid, så var der også plads til faktisk at holde noget ferie i sin ferie. Og det har vi sammen. Der er en kollega, som har lavet sådan en lille hurtig film, bare lige for at give et indtryk af de her mennesker, der står og snakker om, hvad de er for nogle, hvad for nogle projekter, de lavede. Så jeg gerne uddybe det her lige om lidt. Og det her, det er en film, der mest er taget, hvor vi på en anden café efter sommerferien var færdig, samlet op, og folk kom og præsenterede deres projekter og viste, hvor langt de var kommet. Og den kom. Første gang vi prøvede at gøre noget lige på den måde med studerende, og vi er ret tilfredse med resultatet. Nu kunne det næsten virke helt skolet, altså de stod og takkede og sagde, at det havde været fedt, de studerende her. Men vi synes også selv, at det spillede rigtig godt. Det er en liste over de 12 projekter, som kom ud af det, med I kunne tælle mig op til dem her. Og noget af det er sådan ret dimset og lidt svært at forklare. Og noget af det er meget produktagtigt. Der var to heroppe, som snakkede om, at de havde lavet noget til Udenrigsministeriet, til EU-formandskabet. Der er det sådan en
meget klart produkt, at der ud af nærmest ingenting har de bygget et program, der vil tage et billede, sådan en billedkonkurrence om at vise i Europa. Og det ryger så op på en hjemmeside, hvor man kan se, hvor billedet er taget på sådan et Europakort, og der er også noget funktion, hvor man kan sidde og fjerne billeder, som er upassende og sådan noget. Det er virkelig sådan en helt lille løsning til at lave en fotokonkurrence, som Udenrigsministeriet konkret står og skal arrangere som en del af EU-formandskabet. Så er der nogle ting, som det med artikeleksport fra Bord.dk og katten, er det jo, det er sådan, at Bord.dk er jo et site, som, hvor man har nogle selvbetjeningsløsninger, men også en masse artikler om mine rettigheder og forskellige sådan nogle ret grundige artikler, som mange vil have glæde af, hvis man skal bygge en kommunal hjemmeside for eksempel, fordi forskellige altså regler om det ene og andet og det tredje emne, de er de samme, der gør sig gældende alle steder. Så det er snedigt, at man kan tage de her gode artikler og få dem suget ud af Bord.dk og få dem til at bo på sin egen hjemmeside. Så slipper man for en masse groft arbejde, både at skrive artiklerne, men også teknisk at få dem over på sin hjemmeside. Og der er de bygget det de her to første projekter en lille dims, der gør, at man sådan lidt mere automatisk kan få artiklerne derhen, hvor de skal bo. Det er simpelthen nemmere at bygge en kommunal hjemmeside. Og ellers et projekt, som man lige kunne have overfor, der var EU-formandskabsappen. Og så var det et andet projekt, man kunne nævne bare, og det her tagger, som måske var interessant for jer, tænkte jeg lige. Altså det her med, at man har en tekst, hvor man i dag sidder og manuelt og skriver ind, ja, det er en artikel, hvor at Lars Løkke Rasmussen og The White House er vigtige søgeord, så de er nu tagget op som sådan en håndholdt proces, hvor der sidder en bibliotekar og gør det. Der tagger sådan et forsøg på at få noget software til at kigge på en tekst og sige, jeg kan finde ud, jeg kan identificere personer, steder og hvad det nu er, institutioner. Og så kan man selv koble dem sammen med mulighed for at koble artikler og søge videre på Wikipedia og sådan noget. Og det som ham her han lavede, det var så, at man udover at man kan se, ja det er Lars Løkke Rasmussen, og det er Villy Søvndal, og det er The White House. Hvad er så vigtigst i den her artikel? Det er Lars Løkke Rasmussen, han står både i overskriften og står flere steder i artiklen. Så han er nok vigtigere end den her ekspert, der har udtalt sig sidst i artiklen. Relevansscoring på taggerprojektet. Og det er noget, som CBS sammen med Dagbladet Information og en virksomhed har lavet til i første omgang indhold på Dagbladets websites, men som man faktisk kunne forestille sig at bruges i en bibliotekssammenhæng også. Det har jeg ikke forstået på, om det har, men det er bestemt en mulighed, tænker jeg. Og her var det sidste eksempel, for lige at tage den også, som er mere sådan produktagtigt, at om det der havde luret, at man snakker meget sted om intelligent overvågning af forbrug i husholdninger og i virksomheder. Og der har en af de store en af de ting, man kan gøre, man kan få sådan en lille dims, der sidder med sådan en elmåler, som så snakker med en computer, som sender data ud på internettet, og så kunne man via noget Google Power Meter få sådan en graf over, hvordan er mit energiforbrug. Og det er snedigt, fordi så kan jeg sådan sidde og kigge på det og sige, prøv hvad er det, at jeg bruger 2.000 kWh i to om natten, der må stå et eller andet apparat og snore på en uheldig måde. Det undersøger jeg sgu lige. Eller man kan prøve i det hele taget bare at få overvåget sit energiforbrug og så sammenligne sig med andre. Jeg skal ikke underholde om Google Power Meter, men det er ligesom har været den store ting, den har brugt til at måle data som det der. Men Google meldte så på et tidspunkt, at det her ligesom at lukke Google Power Meter der, hvis det var 15. september eller et eller andet, så se lige at få jeres data ud, så lukker vi den ned her om en måned eller to, tror jeg det var. Og det var sådan en færdig vilkår, at man kunne få data ud og bo et andet sted, så ingen gik tabt. Men det var lidt ærgerligt, hvis man godt kunne lide at sidde og kigge på de her grafer. Så ham her, den studerende, han byggede simpelthen Google Power Meter Emulator, altså sin egen udgave af den, som gjorde det, man var vant til at have fra Google, så mere eller mindre. Og han havde sådan nogle ting, han synes, han gjorde bedre, og nogle ting, han gjorde mindre godt, men han har nu lavet det. Og den lever, den er et produkt, og den har det godt. Den er jo open source, så den kan udvikles til det behov, man jo har i en virksomhed, eller hvor det skulle være. Og det var bare lige for altså, at tage fra listen herover de forskellige projekter, som der kom ud af det. Og det minder nok ikke, som sagt, om tænker jeg, det hacklab, I har kørt nu. Her. Er der nogen, der vil spørge om noget indtil videre? Fordi jeg kommer til at sige ret meget mere om open source som sådan. Er der nogle kommentarer eller... Er der en kilde til det der kode i ferien, ja. Så man kan et tak, link eller et eller andet? Tak fordi du spørger, fordi jeg vil gerne dele links med, at jeg har faktisk åbnet en browser her, bare lige for at vise, at jeg skal nok sende det her til jer, men der er jo, altså det glemte jeg faktisk at sige, den måde det er organiseret på, er jo, at det er jo ikke altid, vi kunne mødes med de her studerende, sjældent nogen taget i Aalborg og alt muligt. Så vi har noget digitalisering.dk, som sådan groft sagt er en form for Facebook for offentlig IT-udvikling. Det er der, vi er i dialog med sådan alle mulige mennesker fra andre myndigheder, virksomheder og enkeltpersoner. Så KodeFerien boede simpelthen herinde med et projektsite. Og under sitet, der var der så, kan vi sige, jeg står i røvler her, under den her hovedside på Digitaliser,
der boede de enkelte projekter så, og derinde der afrapporterede de. Så når man går ind på det her link, som jeg lige sender rundt til jer, så kan man faktisk følge de studerendes dagbog, nogle har skrevet på logs over, de har lavet. Man kan også se en liste over de projekter, og for hver enkelt projekt, de bliver vagtplanlægning for eksempel, så kommer man ind, og så har de sin egen gruppe, lidt Facebook-agtigt, hvor man selvfølgelig kan læse projektet og se screenshots og være i dialog med udviklerne. Så det hele bor derinde. Ja, der er et oversigt over, hvad der er kommet af presse på det. Og selvfølgelig har jeg åbnet de, der er nogle her. Der har været sådan flere thumbs up på projektet fra forskellige derude, som synes, at det var, jeg tror, de har sådan, synes, at det var godt gået, at vi bare gjorde det. Altså med den relativt lille investering, det har været i kroner og i ressourcer i øvrigt. Altså folk har lidt stærkt og arbejdet i her, og sådan noget, men sammenlignet med så mange andre måder at bruge penge på i den offentlige sektor og lave projekter på, så har det været en mindre ting. Takket være nogle entusiastiske folk, som godt turde få sådan op og køre. Morten, som lavede Voice Over på her lige før, har arbejdet rigtig meget, men på meget kort tid, og så lykkedes det at komme op og stå med det og faktisk få det i mål på en rigtig måde. Der var også en her, det er version 2, der skriver om en studerende, som synes, at det, som mange af dem kender forældreintra, at det kunne godt lave smart. Så han har lavet et andet bud på det. Ja. Her Pelle Nørgaard for version 2, så han skriver, at det er jo igen det her, altså han giver det sådan en ros for netop, at det er sådan meget rigtige projekter, det er ikke bare sådan nogle som om legeprojekter, det er faktisk nogle projekter, hvor de studerende er i dialog med en rigtig offentlig myndighed, laver rigtige produkter, som der kommer noget godt ud af. Ja. Men jeg skal nok sende et link, så I får alt det her, for det der skulle være nysgerrig også på Tjekker-projektet. Ellers nogen, der vil spørge noget, hvilket I føler, om det klikker ind i jeres verden overhovedet. Kunne forstå på arrangøren, at det var sådan noget med, at I måske gerne til at udvikle open source, eller var det også mere generelt bare at have nogle samarbejder med nogen, I normalt ikke samarbejder med? Det kunne jeg ikke helt lure. Begge. Så i hvert fald, man kan sige, at I må gerne sige noget mere om det. Ja. Men altså, kode i ferien, kan man sige, ja, det handlede om softwareudvikling, og det var open source, men jeg synes, at man skal lægge meget mærke til, at lige så meget sådan arbejdsformen, og at det er prisværdigt i, at men med de her, men med noget i den her genre kan komme i dialog med nogen, man ellers ikke ville have snakket med. Det er sjældent, at en eller anden studerende kommer og banker på døren i en offentlig myndighed med en idé, og kommer hen til den rigtige person, til Jens Jakob, eller til Morten, eller til Brian, som sidder hos os, og synes, det er pivspændende, vi går rundt og laver. Mm-hmm. Det, jeg har taget med, ja. Er der eksempler på, at vi er sådan mere nationalt på nationalplan, der er systemet, som er programmeret ud fra open source musik? Ja. Det har vi jo lige nu, så sådan, når vi snakker dansk, digitale bibliotek osv. Ja. Er der nogle gode ting? Altså, når vi får udviklet ting, så følger vi vores egne principper om at kigge på, at vi skal vælge open source, når det giver værdi. Så derfor har vi prioriteret ting, og vi har open source ting. Men open source er som sagt snedigt, når man har de her store systemer, som skal leve i lang tid. Så vores eget digitalisering og andre de ting, som vi har fået udviklet, er open source eller overvejende open source. Også den, vi har sådan en platform, der hedder NemHandel, som meget godt fortalt handler om, at virksomheder, som skal sende ture til den offentlige myndigheder, det skal de ikke lave. De kan sende dem på en smart måde via internet. Og der har vi stået for en del af udviklingen af den grundlæggende infrastruktur, og meget store del af den er open source, og har benyttet sig af open source. Så det er så åbent som muligt, hvis vi tager til i sin overvejelse om, at det er smart. Så kan der være alle mulige undtagelser på nogle få ting rundt omkring kanten på det. Og det samme jo også med, altså, med CMS'er og med alt muligt andet. Så ja. Så vi har også i vores egen verden, hvor de fleste nok helt hele det ting-projektet. Ja. Ligger jo også i open source. Ja. Rødninger, bibliotek.dk kommer også over på det platform. Ja. Det er et stort offentligt. Og det er jo det, og det er jo et eksempel på den måde, at da vi snakkede open source for måske 5-6 år siden, der var nogen, der betragtede det som noget lidt utræret eller mærkeligt. At der var en anden måde at tænke på open source på. Måske synes man, at det er nok noget, der var gratis. Det var nok sådan anti-kommercielt, eller det var altså lidt græsrodsagtigt. Det kan man da måske godt sige, og man kan også godt tale med for sådan en lidt mere idealistisk tilgang til open source, ligesom open data og alt muligt andet. Men det er jo virkelig også en rationel
form, hvad angår. Der er mange øjne, der kigger på koden. Det er også en rationel måde at forsikre noget kvalitet og nogle flere leverandører, der kan udvikle på det og sådan noget. Så den der bevægelse fra open source til noget lidt udtræet, sådan lidt hippie-agtigt græsrodsnåde til noget, som faktisk er big business, fordi når ja, Google er nok også kommercielle, de tjener også penge, og de kan godt lide open source. Og den der tankegang, der er nok sket en forandring der. Så open source er blevet lidt mere selvfølgelig, som man tager stilling til fra sag til sag. Jo, og kan se, at det jo virker. Altså, nu læser jeg lige igen, at den webserver Apache, det er ligesom den, der er grundlaget for hjemmesider, eller webserver er det, som ligesom er, der viser hjemmesiderne. Og den, der hedder Apache, har været stor i mange år, og har nu her for nylig igen overhalet de prioritære alternativer. Og det er jo fordi den virker, og fordi rigtig mange udvikler på den, og derfor er den også snedig at anvende, når man står og skal anskaffe sig noget i en ny sammenhæng måske. Så det får momentum, og på nogle punkter er open source jo ekstremt udbredt, som f.eks. webserver, men er samtidig meget usynligt, fordi mange folk tænker open source som, jamen det er jo det, jeg har på min skrivebord. Det er også open source. Det er jo min private arbejdscomputer, som kører Linux og sådan noget. Men i virkeligheden er det måske ikke der, hvor de allerstørste fordele nødvendigvis er omkring open source. Det er måske lige så meget på infrastruktur, altså store systemer, som store i nogle server nede i nogle kældre, så gør det i 30 år frem. Ellers nogle kommentarer ind, ja. Hvordan har de virksomheder eller organisationer, som fik udviklet noget i kodeferien, hvordan de kunne tage imod det så? Fordi jeg går ikke ud fra, at det nødvendigvis kom en helt færdig pakke, som de så godt kunne bruge og implementere og så videre, men hvordan er det offentligt gearet til at tage imod? Det kommer helt an på projektet. Ja. Altså, de fleste, altså der er stadig også sådan en sløjfe omkring nogle af projekterne nu, for noget var det jo, havde det karakter af næsten færdigt produkt, for eksempel det, som dem, der lavede Udenrigsministeriet, lavede, men også kun næsten færdigt, fordi den virker jo, den kan det hele, tage billeder, lægge dem ud på nettet, men det site, det skal bo på, har Udenrigsministeriet ikke udviklet endnu. Så der udstår lidt arbejde med at få bagt løsningen ind på en snedig måde der. Andre projekter har jo været forbedringer af noget eksisterende, og der har man siddet og videreudviklet på noget, som bor på en server inde hos os, i sådan en SVN, hvor koden ligger, hvor man sådan kan følge løbende, hvordan der bliver lagt nyt bidrag ind. Så der bruger koden der. Og der har det måske mere karakter, at man har lavet nogle forbedringer, som andre så kan få glæde af. Så det er sådan lidt forskelligt, hvordan projekterne er tilgængelige. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet svarer på spørgsmål lige nu. Fordi det med at få taget imod det er jo også, at der er nogen, der så faktisk vil bruge i en anden sammenhæng det her taggerprojektets forbedringer. Ja, måske. Men det aner vi jo ikke. Vi tror jo, når vi har gået ind i det på, at den kunde, som har efterspurgt det, fordi de har haft behov for det. Og så er der nok også nogle andre, som kunne få glæde af det. Men de skal selvfølgelig lige opdage det og finde det rigtige tidspunkt, at de kan bygge det ind i deres løsninger på og sådan noget. Så det kommer meget an på en prøve, og det er jo kun to fredage siden, når vi stod på café og trak drinks og fejrede, at de var kommet i mål. Så jeg tror, det kommer til at blive indarbejdet over nogle måneder, og der er måske noget af det, som ikke bliver noget. Det kunne man sagtens. Men det er jo nogle sjove perspektiver, der er i, at man eksempelvis kan få udviklet et rimelig avanceret iPhone-applikation til 20.000. Ja, præcis. Over en sommerferie på to måneder. Ja. Altså, jeg synes, at det er det, der er lidt... Det er det, der er perspektivet på det. Det er det, der er perspektivet i det. Og noget af det, jeg godt kunne lide selv, det var jo sådan, at da vi satte det i søen, så kunne man godt sidde og skrive sådan, hvad tror vi, det kommer ud af det? Det er noget med nye, friske øjne på koden og innovation og sådan noget. Og så det at se, at det faktisk skete. Man kan synes alt muligt om valget af projekter, hvor langt de kommer, alt muligt, men det er faktisk det er faktisk blevet til virkelighed, de der ønsker. Det er en konkret omsætning af alle de der buzzwords om innovation og flere ind over det og sådan noget. Ikke? Og så også bare det med, at det har været et godt møde mellem nogle studerende med en masse på mod og tekniske kompetencer, som også er blevet lidt klogere for os. Og der er garanteret også, som jeg har hørt i processen, nogen, der har kastet et kritisk blik på, at dokumentationen nu er helt perfekt på det her open source projekt, for jeg forstår det sgu ikke. Måske er det ret, måske er det uret, men det var i hvert fald en nyttig dialog at have i al sin enkelhed. Og det tror jeg, der kan være masser af sådan noget. Det næste eksempel, der kommer med, handler lidt om, at man, hvor få ressourcer, man kan komme ret langt. Altså at man behøver ikke de der store millionkroners projekter for at kunne rykke med IT, heller ikke i den offentlige sektor. Hvis vi lige bevæger sådan væk fra
fra for sådan en open source som sådan, altså sådan de her kode, der har en open source, så bare kigger lidt mere på arbejdsformen, altså med, hvor langt kan man komme, hvis man går i dialog med sin omverden og får nogen til at fyre den af på en enkelt dag. Så et andet initiativ, vi har med, hedder offentlige data i spil, og grundidéen i det projekt er, at alle mulige offentlige myndigheder, de indsamler alle mulige slags data, og det gør de for deres egen skyld, for det skal de gøre for at passe deres arbejde. Så hvis jeg er en fødevaremyndighed, så skal jeg rundt og tjekke forskellige pizzerier, og jeg indsamler en kontrolrapport, og den havner nede i databasen, og det er jo det, jeg skal have som en dokumentationskrav for at passe mit arbejde. Og tilsvarende bliver der indsamlet data om vejr og vind og trafik og alt muligt andet. Data, som bor inde i maven på IT-systemer i den offentlige sektor, men som private, altså en virksomhed med en god idé til en iPhone, en enkelt borger, som gerne vil lave et smart mashup, eller et dagblad, eller hvad ved jeg, kunne få noget ud af, hvis de kunne få fingrene i. Så offentlige dataspil handler sådan set bare om, at alle de data, vi har inde i den offentlige sektor, med nogle undtagelser af grunden, som det tager lang tid at forklare om det her, dem synes vi egentlig gerne, at vi vil dele med omverdenen, og så må vi se, hvad der kommer ud af det. Det tror vi, der kan komme en masse ud af, vi tror, det kan være innovativt, og vi kan få nogle nye, smarte løsninger i forhold til den offentlige sektor. Og det er sådan en dagsorden, vi har kørt i noget tid, og haft konferencer om det, har mødtes med nogle forskellige folk, og i dialog med dem, som er interesseret i det, på det her digitalisere, det her Facebook-lignende medie. Der fik vi sådan formet initiativet. Hvad er det egentlig, der gør det bakset at være en udvikler med en god idé? Er det fordi pengene er data for dyre? Er det fordi de er teknisk utilgængelige? Eller er det fordi det er svært at snakke med offentlige myndigheder? Og igennem den dialog har vi sådan fået en god fornemmelse af, hvad det er, der er begrænset brugen af data. Hvorfor var der nogen, der holdt sig tilbage, hvis de havde en god idé, og egentlig godt kunne tænke sig at tage nogle data fra fødevarekontrol med noget og andre slags data og bygge et eller andet smart program til en iPhone? Hvad var det dog, der holdt dem tilbage? Og det har sådan sat sit præg på den måde, vi har lavet sådan vejledninger på, har snakket på og har lavet konferencer på. Og der har vi sådan, ja, der har vi lavet forskellige initiativer, som forløbigt dengang i efteråret sidste år kulminerede med at få testet det af, hvor vi mødtes herude på ITU. Og vi så samlede de her offentlige myndigheder med data. Nogle havde data i forvejen tilgængelige, og andre havde det med til lejligheden. Meget af det er HackLab heroppe nu. Og så kom der så en flok udviklere. Der kom en minister og sagde, jeg har skyhøje forventninger til jer, nu skal I gå ud og gøre noget ved det. Og så fik de 8 timer, eller 7 tror jeg det var, alt den kaffe, de kunne drikke, og en spinkel frokost, men der var 7 timer, så kom ministeren igen og forventede, at de havde lavet noget godt. Og det havde de skisme. Og det har jeg også en film med om. Fordi den forklarer meget godt. Den er lidt længere end de andre. Men hvor der er, hvor vi både forklarer den der overordnede pointe med offentlige data, spil og samarbejdsformen, men hvor der også er nogle af de udviklere, der fortæller noget om det, jeg egentlig står og prædiker her. Og kom her. Det er jo sådan lidt, som synes jeg.
bliver faktisk muligt. Det som vi kalder her, det er, vi har taget begge Danmarks administrative grænseinddelinger med en frit tilgængelige kortdata, som man kan downloade fra kort- og tilskudsen. Og så har vi, taget data fra IT-tilskudsen med oplysninger om, hvor masterne står henne, måske en mobiltelefon, masser står henne. Og det har vi, det har vi simpelthen opført, vi har opført antallet af masser per kort. Og så har vi en over tid. Og så kan vi på den måde sammenligne forskellige tilskudsskaber med hinanden og se, hvor god dækning de har for det på platformer. Ikke sin dækningsport, men mere sin, som hvor mange masser de har lige lavet på det på platformer. Jeg vil give os en lille der. Okay.
på et tip. Det var meget ulden, ikke? Det plejer det ikke at være. Nå, men det var op i dag, så spiller jeg sådan tænkte også i forhold til jeres verden. Der var nogen, der nævnte I før, ude på gangen, de sad på Hacklab og lavede spændende ting med nogle data fra biblioteker, og tænkte, ej, hvor spændende. Man kunne lave alt, det var, tror jeg, det var Peter Brodersen, som havde sådan flere gode idéer til, hvad man kunne lave med de her data. Og jeg kunne forstå, at det også var nogle data, som man kun havde åbnet for i dagens anledning. Det var også nogle af data på DataCamp, som var, hvor jeg sådan tænkte, det er spændende at se, om vi kommer til at åbne dem for omverdenen i det indtaget, fordi jeg så også nogle koncepter på DataCamp til, hvad man kunne bruge dem til, der med, hvor meget låner Læsø-boer fra fastlandet, og var det her, hvordan skyller Harry Potter-bølgen gennem Danmark? Det var endelig spændende. Hvad ved jeg? Altså, visualiseringer, og det var også det, jeg prøvede at vise med filmen her. Så, der var mange budskaber, det kunne jeg bruge lidt, men som den sidste herre siger, så kommer der til at ske. Der sker jo noget, når nye øjne kigger på gamle data, og folk kan bygge noget, som man ikke rigtig havde forestillet sig. Fyren fra Præstegård fra Københavns Kommune havde de her data over, jeg ved dog ikke, hvad det handler omkring, hvor er kommunens parkeringspladser. Og når man så kombinerede det med nogle andre data, så kunne man bygge et program, der gjorde, at hvis jeg skal parkere sådan cirka her på Frederiksberg, så er den cirka klokken 2, så er det mest sandsynligt at finde en parkeringsplads der. Og det er jo ikke nogen eksakt videnskab, der siger, at der er en parkeringsplads, fordi data findes ikke. Men det er noget med at tage nogle forskellige kilder og lægge sammen med noget avanceret matematik, og sådan en god idé, og så kunne jeg med størst sandsynlighed finde parkeringsplads i givet sted i Københavnsområdet. Og der lige tænker man jo biblioteksdata. Jeg har ikke forstand på, hvad I har af data, og hvor åbne og tilgængelige og sådan noget de er. Men der skal jo nok kunne laves nogle spændende visualiseringer af Harry Potter-bølger og alt muligt andet. Så spændende at se eftermiddag, og også spændende at se, om efter i dag så stadig har data åbne. Fordi der er nogle data, som er sådan er, hvor der er gode grund til at holde dem lukket af tekniske grunde måske. Der kan være lidt bakset at få data ud, så det ikke kan ligge så automatiseret og sådan noget. Men som udgangspunkt har vi valgt i hvert fald, at vores data er udstillet. Vi har nogle enkelte data i Videnskabsministeriet, som er fortrolige omkring teleselskabernes økonomi og sådan noget. Og det må vi ikke, det er en del af myndighedsopgaven at have de her data, men der er grænser for, hvor meget man udstiller det, men alt muligt andet. Hvad? Det er jo meget reguleret, hvad vi skal vise, og hvad vi bestemt ikke må vise. Men bortset fra dem, så er en lille del, så resten, altså statistikker på teleområdet og optag på universiteterne og alt muligt andet, det ligger åbent, og vi har bygget sådan et katalog, hvor man simpelthen kan gå ind og finde dem, hvor det også vil være oplagt, at data fra biblioteksverdenen kunne være i. Til her. Det er sådan lidt et datakatalog, hvor at man kan sige, data ligger ikke inde på den her hjemmeside. Det er sådan mere en vejviser, der peger hen til, hvor data ligger. Og der kan enhver oprette sig som bruger i bedste Facebook-stil, og så kan man lægge oplysninger om, hvad for nogle data har man, og hvor kan man finde dem, og hvilke formater ligger de i, og der er mulighed for at diskutere, hvis der nu er et eller andet problem med at bruge data eller tolke data eller sådan noget. Og der ligger altså alt skilt data fra alle mulige områder. Hvis vi lige skal prøve at runde den af, for jeg kan se, at min tid er ved at være gået nu, så har jeg trådt rundt i pointerne allerede, men jeg skulle jo både fortælle noget om overordnet om open source, og hvad det var for noget, og hvad vi ser på det. Det fik jeg svaret på sådan nogenlunde til, det synes jeg, jeg klarede ret godt. Det var sådan lige, fik den krøllet. Så er det her med at få formidlet, at ja, open source handler om licensformer og teknik og sådan noget, men mest af alt handler det nok i virkeligheden om mindsetet og den måde, man tænker på det. Og der er det jo så, at hvad det er et hacklab, vi har i dag, eller det er en datacamp, eller det er et kode i ferien, så er det meget der med i virkeligheden bare at få testet ting af nogle gange i næsten utrolig lille skala, og se om det flyver. Der er nogle pointer omkring sådan noget med, at det der som kunne lyde som buzzwords, som at friske øjne og sådan noget, det faktisk holder i virkelighedens verden. Ja, man fik en udviklet en iPhone-app til Udenrigsministeriet for en 20.000 kr. Eller man fik måske lavet den til biblioteksverden for et tilsvarende beløb. Og de her ting omkring samarbejder, som de også snakker om på filmene, at der kommer nogle idéer, når folk arbejder sammen, som man ikke havde tænkt på, hvis man sad i sit almindelige arbejde i systemet uden nogen udefra. Og så kommer der selvfølgelig også altså konkrete kodelinjer, konkrete produkter og så fremdeles. Og det var nogenlunde, hvad jeg kan nå og vil sige for nu, men der er nogen, der vil spørge om noget. Eller? Thank you.